Okay. Man skal også skubbe bagud. Ja. Vi skulle da ikke trække. Gå nedad. Det var ikke en almindelig måde. Den gør ikke så fast. Jeg fik det dansk. Nu det er vores trovværk, det er krømpet lidt her i sommerferien. Så siger vi, at hvad det hedder 8 her foran. Og så 8 nede bag ved bussen til at skubbe. Ja, det må være efter. Vi tager den på tid. Så det vil sige, at jeg holder der, slipper bremsen og dytter. Så starter vi med at skubbe og strække. Og det er hen til den første pæl og den sidste pæl, hvad det er inde i åbningen derhen. Så dytter jeg i hornet igen. Og så kan I godt stoppe det hele. Jo, men så kan jeg jo ikke styre det med. Du må ikke sidde inde, så det kan være lidt. Det er jo hvor vi havde i forhold til den der, mand. Nej, så skubber du jo ikke, vel? Så 8 ned bagved. Stop med drengen heroppe foran, det er en god ting. Og så træk lige skue væk fra bussen herinde. Hver anden på hver side. Eller en på hver side.